Velkommen til Teknologisk Institut. Du bruger sikkert allerede generativ AI til mange forskellige ting. Men hvad med robotprogrammering? I dag vil jeg vise dig, hvordan du kan bruge AI til at hjælpe dig med hurtigt at komme i gang med at programmere en robot. Den opgave, vi prøver at løse, det er, at vi prøver at stable de her 3 klodser med robotten. For at kunne gøre det, så bruger vi en chatbot, og så skal vi først give den nogle informationer, for den ved ikke rigtig, hvad der foregår. Så det, vi starter med at gøre, det er, at vi uploader en fil med vores opgavebeskrivelse. Så i den her opgavebeskrivelse står der, at vi vil stable de her 3 klodser, positionerne, og så også lidt om koordinatsystemet på vores griber. Så uploader vi endnu en fil, en dokumentation på den scriptmanualer, det vil sige de indbyggede funktioner, der findes i den her robot. Dem uploader vi, så den også har den viden. De her sprogmodeller, de her chatbots, vi bruger, de er ikke trænet på super meget robotkode, og det der er med hver robot, de har hver deres eget sprog, så det kan være svært, og den kender syntaksen for hver enkelt robot. Og til sidst så uploader vi en best practice fil, hvor vi egentlig giver den noget know-how, vi har fået som robotprogrammør, så den også har de færdigheder. Og så skriver jeg egentlig bare en prompt, at jeg vil gerne have dig til at løse den her opgave. Og så går vores chatbot i gang med at generere koden til os. Nu er den færdig med at generere koden, så der kan vi lige gå ind og kopiere, og så sætter vi den direkte ind i vores program her. Og så kan vi faktisk køre den. Så her kan I se, at jeg faktisk har fået vores AI til at lave et program, hvor vi stabler de her 3 klodser. Fordelen ved at bruge AI til at hjælpe med at programmere robotten, det er, at man kan komme i gang på få minutter med en simpel opgave. Det vil også hjælpe en i forhold til, at man hurtigt kan omstille og være mere fleksibel i sin produktion. Nu kan jeg f.eks. få den til at sige, at jeg vil gerne have mine klodser tilbage på startpositionerne. Så det kan jeg gøre ved at skrive det direkte i chatbotten. Så der går jeg ind her og skriver. Og så går den i gang med at generere koden. Så går jeg ind og kopierer igen og overskriver den kode, vi havde før. Noget, man lige skal være opmærksom på, det er jo det generativ AI, så det er ikke nødvendigvis, det kommer med det samme svar hver gang. Og derfor er det vigtigt, at vi lige får testet det af, før vi sætter det ud på den fysiske robot. Så det kunne være en simulering, man havde op at køre, hvor man lige får testet af, at den egentlig gør, som man havde regnet med, før man får den ud i produktionen. Sådan her. Og så kan vi egentlig starte den på programmet. Så nu kan I faktisk se, at nu går den over og sætter den tilbage igen, og den husker faktisk, hvilken position den tog den fra. Så vi har egentlig lavet et program, hvor vi har stablet klodserne og sat den tilbage igen, uden at skrive en eneste linje kode. Det er faktisk vores chatbot, der har gjort det for os.